Hvad siger du? Er du klar på en lille konkurrence? Ja, så klar. Hvem slår hurtigst teltet op? Okay. Og hvad tager du ellers med fra sådan en tur der? Det må alligevel forandre en at have prøvet at være afsted alene så længe. Og det her med at opdage, at der måske ikke skal så meget til at have det godt. Og lære at nyde mit eget selskab. Ja. Og egentlig overgive mig til kedsomheden, ikke? Det synes jeg da nok egentlig er den største læring, jeg har taget med mig. Det kan man måske godt overføre. Altså det der med at ture, som du sagde. Slip mobilen og rent faktisk nyde det sted, man så har fundet. Ja, netop. Det er nok også lidt sundt for børnene, tænker jeg selv, to piger, det der med, at de lige tog øjnene op fra iPad'en og ja. Jeg synes altså, dit ligner lidt mere telt allerede. Ja, men jeg har lige et par tricks i baglommen her. Ja, det må du have. Så skifter jeg lige den her stang ud, fordi jeg kan se, hun. Den er for kort. Jamen, det er det, jeg vidste, jeg havde brug for hjælp. Heldigvis er vi jo på en måde på samme hold. Ja, vi er der. Det tror jeg måske også er noget, jeg har lært, ikke? Der var pludselig nogle ting, der var meget besværlige, når jeg skulle gøre det hele selv, ikke? Jo. Så det med lige at have en makker, det kan sgu Det er faktisk ikke så tosset. Det er ikke så tosset. Vi har fri teltning, og det er jo fantastisk, at det er blevet åbnet op flere steder, men vi har jo ikke endnu helt allemandsret, ligesom der er i Sverige og Norge. Vi har bare ikke helt så meget plads, som man har i Sverige og Norge. Nej. Altså, du lå jo derude i 2 måneder, uden at der kom et øje uden forbi. Uden at blive forstyrret, ja. Ja, og det har vi jo ikke helt på samme måde, men det her, det synes jeg egentlig kommer meget godt. Sådan derhen af, at man kan sige, at der er nogle områder, hvor man bare kan tage ud, ligesom vi gør nu, og slå teltet op, uden at man skal spørge nogen om lov. Det er faktisk det. Det er jo så dejligt. Vi må til det med bedømmelsen, og jeg må nok indrømme, at du vandt. Og jeg havde prøvet at indstille mig på det på forhånd, så jeg ikke skulle blive alt for skuffet. Og når jeg sådan kigger på vores telte, så kan jeg også godt se, at de der lidt mere rainproof. Jeg mangler lige et par plykker her til sådan at spænde det lidt ud. Altid, jo. Det kan man altid finpudse. Og det handler om netop at få sådan en dug til at stå stramt, ikke? Jo, så vandet ikke lægger sig her, ikke, når det regner. Jeg synes, vi har fundet et utroligt fint sted her. Der kunne man godt lige lade roen falde på og sidde lidt her og kigge. Netop.